der er særligt ved sådan en velkomstfest her, det er jo, at den sker kun, fordi der er en masse mennesker, der tænker, jeg vil også gøre noget, eller jeg vil også bidrage. Så derfor så kommer reklamebureauet af vej, så vi lige laver en reklamefilm for, så sidder der to professionelle, som kan filme, som lige laver den her film for eksempel. Så hele tiden så er der nogen, der kommer og spørger, hvad kan jeg gøre? Om det er en grafisk designer, om det er en psykolog, om det er en sælger, jamen så har vi brug for alle kompetencer for at få velkomstfesten til at ske. Og på selve dagen, der har vi også brug for frivillige. Vi har brug for borgere, der kører ud til asylcentret og samler en asylansøger op, så de også kan være med til festen. Vi har brug for en velkomstkomité på dagen, der byder danskere, flygtninge, virksomheder og kommuner velkommen og viser dem rundt i forum. Vi har brug for nogen, der sidder i jobmatchområdet og kigger CV igennem. Og faktisk dagen før har vi også brug for dig. Vi har nemlig brug for at pynte hele forum op. Det her det er en velkomstfest for folket. Kom og pynt forum op den 9. september. Det skal blive rigtig flot, og det skal blive rigtig hyggeligt. Glæder mig til at se dig.